ting er i hvert fald sikkert, og det er, at sommeren er over os. Og med sommeren og med varmen, så kommer det danske grillfolk for alvor frem. Men på de varme dage, som dem vi altså har blandt andet i dag, så er det særlig vigtigt at tage de rigtige forholdsregler, når man benytter grillen. I det hele taget så henstiller Beredskabsstyrelsen til, at man i tørkeperioder som denne er særlig opmærksom på, hvordan man omgås åben ild i naturen. René Rosenend, godmorgen og velkommen til dig. Du kommer fra Beredskabsstyrelsen, og du har nogle af de her gode råd med dig. Ja. Hvad går de ud på? Altså, når man tænder op i sin grill, det starter det jo som regel med, så er det vigtigt, at man stiller sin grill et sted, hvor den ikke kan gøre, at der går ild i noget andet. Og specielt hvis man bruger tændvæske, så skal man jo regne med, at der kommer jo gerne nogle høje flammer, lige når man starter op. Og derfor er det vigtigt, at grillen ikke står lige ind under udhænget på huset, for eksempel. Men det har jo ikke så meget med selve varmen at gøre, kan man sige. Det skal man vel egentlig altid passe på med, ikke? Ja, det er lidt rigtigt. Altså, det, der er vigtigt, det er så, at når man har grillet færdigt, så er der jo mange, der godt kan lide at tømme grillen. De gode grillråd, når man følger grillfolket, det er jo at rense grillen med det samme. Og den varme aske, den skal man jo så sørge for at blive lagt et rigtig godt sted, sådan så at den ikke kan stikke ild i noget. Når det er så tørt, som det er nu, kan man altså ikke bare hælde den ud i sin kompostbunke, eller hvor man nu ellers plejer at hælde den ud. Udover når vi griller, hvilke andre forholdsregler skal vi så også tage her i varmen? Altså naturen er jo noget brun at se på i øjeblikket, fordi der er kommet så lidt vand. Så der er knastørt derude. Og i og med, at der er knastørt, har man taget bussen på arbejde, toget på arbejde, og går den dejlige gåtur op til kontoret. Og når man så lige når inden, så skal man jo så ikke smide sin cigaret lige ude i rabatten, fordi så kan der altså gå ild. Hvor stort et problem udgør de her brande, altså, eller i det hele taget brandfaren her i de varme sommermåneder? Altså, det er en af de store faktorer, at folk, der færdes i naturen, vi er jo alle sammen mere ude, når det er godt vejr. Og vi er ude på stranden og lyngklædte arealer, og der er det altså vigtigt, at man, når man laver bål eller griller eller ryger, at man sørger for, at man har styr på, hvor ens flammer er henne, fordi der er knastørt. Er det noget med at have en spand vand stående ved siden af grillen, eller hvordan? Ja, altså er man hjemme i sin have, er det jo nemt lige at rulle vandslangen ud og have en spand stående. Det er jo selvfølgelig lidt sværere på stranden at have en vandslange, men der er jo så vand længere nede i strandkanten, og der kan man da godt lige tage en spand op, når man har en grill stående. Hvilke scenarier er det, I typisk oplever? Jamen altså, det er typisk, at man får smidt et cigaretskod, eller man får hældt sin varmeaske ud på noget tørt, og så går der ild, og det går altså forbløffende hurtigt. Altså, hvis man ikke har set det før, så går det altså rigtig, rigtig stærkt. Hvor ofte kommer det så til personskader, eller er det nærmere bare materielle skader? Nu ser jeg bare, men altså, det er det jo i forhold til, når mennesker kommer til skade. Ja, altså kigger vi over på den jyske hede med sommerhusområder og sådan noget, der skal, altså det, der virker som en relativt begrænset brand trods alt, og den brænder over større arealer, den kan jo true masser af sommerhus. Men det er meget sjældent, at folk kommer alvorligt til skade. Det er jo typisk, at man lige prøver at slukke det i starten, og så kan man lige brænde sig. Og så er det så, at det løber løbsk, fordi man bliver lidt nervøs ved at gå til det igen, ikke? Tak skal du have. Hermed er de sikre råd givet videre.